Hej, mit navn er Michael, og lige om lidt så skal jeg vise dig et trick. Jeg har været en af 2 undervisere på det grundlæggende kursusrække i ISO 8000, som vi kalder isolering. Der gennemgår vi alle de ting, som er helt fundamentale i forhold til, at man kan komme videre i sit arbejde med fotografiet. Al ære værd, det med bare at trykke på knapperne og dreje og se, hvad der sker, det er helt fint. Men der kommer altid et tidspunkt, hvor der er nogle grundlæggende ting, man er nødt til at kende til, hvis man ligesom som sagt skal lidt videre. I forbindelse med, at vi arbejdede med brændvidde, så fortalte jeg kursusdeltagerne, at jeg er en meget stor tilhænger af faste brændvidder. Faktisk har jeg ikke haft en zoom i 10-12 år. Det vil sige, indtil for nylig, så købte jeg faktisk en, for jeg skulle bruge den i forbindelse med et bryllup, jeg skulle fotografere. Og jeg har knap nok fået den her zoom i hånden eller på mit kamera, før jeg fik genoptaget det, jeg synes er en gammel og dårlig vane, nemlig at man ser et motiv, så planter man fødderne solidt på jorden, og så står man og drejer på zoomringen, indtil man synes, at billedet ser fornuftigt ud. Det er en længere historie, men på den måde så kommer man til at springe nogle ret vigtige beslutninger over i forhold til, hvordan man vil komponere sit billede. Og bruger man faste brændvidder, så bliver man simpelthen tvunget til at gøre sig de her overvejelser. Men som sagt, det er en lidt længere historie. Deltag på isolering, så tager vi en snak om det der. En af de ulemper, man kan sige, der er ved at bruge faste brændvidder, det er selvfølgelig, at man skal skifte objektiv noget oftere. Og det har jeg så fundet en løsning på. Nu kommer tricket. Jeg har sat kameraet lidt højt, så I kan se det, men hvis jeg skal skifte det her objektiv, så gør jeg bare sådan her. Og det gik jo ganske hurtigt, ikke? Jeg prøvede ikke engang at forcere det. Men det jeg har fundet på, eller det jeg fandt på for mange år siden, inden jeg skulle på en længere roadtrip til USA med 3 faste brændvidder, det var at, altså her har vi det lille objektiv her, som det mindste af dem jeg har her, og det jeg har gjort, det er at jeg har klistret 2 bagdæksler sammen, det vil sige, at jeg har muligheden for at skrue mit objektiv på her igen. Og det betyder så, at normalt så har man brug for lige at stille objektivet fra sig, eller ned i tasken, eller et eller andet, når man skal skifte. Hvis man har det om halsen, så kan man gøre det meget hurtigt, som I kan se her. Og det er Micro Four Thirds. Det er nogle små objektiver, så det gør det selvfølgelig lidt nemmere, og det er jo en af de fordele, der er ved det system. Jeg har også et full frame system, og der kan det faktisk også lade sig gøre. Det bliver lidt større, ikke? Her har jeg en 35 og en 24 1,8. Som jeg også har limet sammen arbejder med på den her måde. Det kan man skifte. Den kan ikke komme på den her, så jeg kan ikke lige vise det. Men det kan lade sig gøre. Det, der er det vigtige, der er 2 ting. Altså, jeg har gjort det, jeg har limet dem sammen med 2-komponent lim. Der skal noget af det lim til, som siger goddag, der kan noget, ikke? Det, der også er vigtigt, det er, at man ligesom får alignet centrum af de 2 dæksler med hinanden, så det ene ikke er forskudt, altså i det her plan, for det bliver man simpelthen, jeg har lykkes med at gøre det, lave den forskydning, og det bliver man træt af. Så der skal man lige finde en måde, en plan, flade, som man kan stille det op af, når det skal tørre. Jamen det var alt fra mig. Jeg håber, at du kan bruge det her lille trick.